Det nytter jo ikke noget at være et hold af eventyrere, hvis man ikke har udstyret i orden. Så i Magic Maze handler det om netop det, at I som elver, dværg, krigere og magikere skal ind i det magiske supermarked og stjæle jer noget udstyr. Og I skal være helt stille. I Magic Maze styrer man ikke en figur, men en retning. Man kan fx være den, der skal flytte heltene til venstre, når det er nødvendigt, eller op ad rulletrappen. Og det er meget mere intenst, end man skulle tro, når den eneste måde, man kan kommunikere på undervejs, er ved at smække den store, røde, gør-noget-brik ned i bordet foran den, du vil have til at flytte en brik.